dejlig frøn, Stina. Så vil jeg bare elske det, og jeg vil bare grine og spise så meget af det, for så kan hun lære det, ja. Til hver til valg. Alt handler ikke om hende. Jamen, som sagt, Stina er min søster, så det må altså nok være, det må være Amalie, men... Stina, hun er som lille, hun er lille dræbermyg, altså. Jeg er så indebrændt, ja. Til hver til valg. Det bliver sagt, gør det. Altså, ved du overhovedet, hvad russisk roulette er? Stina, kan du godt lide at gå rundt og klæde dig som en russisk roulette, måske? Ja, det kan du til hver til valg. Du er sådan en russisk roulette, som er... Og så skal du ligne os sådan en, hvor du skørte shit, ja. Altså, du skal bare lige have rødt i hænder. Og så skal du have den der piercing, som du har i munden. Og så skal du lige flashe lidt patter. Ja. Ja. Så ligesom... Ja, så... Det er godt med dig, Stina. Nu går jeg min vej. Så går du til hvad du vil have det godt.